Klokken er nu 20:21, og her er nyhederne med Mia Bertelsen. Ja tak. I den seneste tid har vi oplevet masse kidnapninger i nattetimerne. Både på åben gade og i folks egne hjem. Det eneste, der kæder disse mystiske kidnapninger sammen, er manglen på lys ved de pågældende gerningssteder. Politiet har endnu ikke nogen spor i sagen, og vi råder derfor alle til at holde lyset tændt, for at sikre sig selv og sin familie imod disse mærkværdige kidnapninger. I sidste ende kan det måske være det, der redder jer. Hvor er Camilla henne? Var hun ikke lige bag dig? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg er sgu da ikke engang sikker på, hvor noget som helst er. Fuck, det er pis! Er der nogen, der har en lommelygte? Hvad helvede skal du bruge en lommelygte til? Vi har brug for et våben, så vi kan beskytte os. Jeg tror, jeg leder efter de ting, der er mørkere eller skygger eller et eller andet. Vi er nødt til at finde et eller andet, så vi kan besejre dem. Det er i hvert fald det, de råder os til i radioen. Fint, lad os op, det virker. Lad os gå længere ind og se, om vi kan finde noget mere lys. Hvorfor fanden ikke har låst? Jeg vil ud herfra. Jeg vil ud herfra. Nu har vi taget ret. Vi er nødt til at blive her for at holde sammen. Vi er nødt til at finde noget mere lys. Den her lommelygte holder ikke ret længe, og taglyset vil ikke beskytte os permanent. Lad os skride herfra, jeg er ikke skide sikker. Hvad med Irene? Vi kan ikke bare efterlade hende. Fuck hende, hun sænker os bare. Jeg efterlader hende ikke. Fint, så bliv her og dø sammen. Jeg er skrevet herfra. Okay. Abdullah, pas på! Shit. Vi er nødt til at komme væk herfra. Jeg kan jo heller ikke forlade min søster. Der er ikke noget, du kan gøre nu, udover simpelthen at redde dig selv. Kom her. Fuck, vi er nødt til at finde flere batterier. Der er ikke flere i den her. Bliv her og hold lyset tændt. Vi kommer tilbage lige om lidt. Jeg er bare nødt til at finde nogle flere batterier. Ja.
Jeg har fundet det her.